det bliver. En sjov. Man drikker tequila, og tequila er vejen frem. Man ved, tequila aldrig i verden til stor en givet tømmermænd, og det kommer lidt ikke til at gøre det der gang, for jeg har taget dråber. Sådan der. Klokken er over tre. Jeg er fuld. Hvis de her drukker på nogen måde har kunne, kan gøre en forskel for mig i morgen, så hilser jeg dem meget, meget velkommen. Jeg krydser fingrene. Eller, hey. Så er det blevet morgen, og jeg skal nu vurdere, om de der seks drukker af det der præparat, det rent faktisk virkede i går. Eller rettere, om det virker i dag på mine tømmermænd, og den korte vurdering er, at det gør det overhovedet ikke. Jeg har ondt i hovedet, jeg har en tunge som sandpapir, og jeg er ufatteligt træt og en lille smule svimmel også. Så om det virker på dig, skal jeg ikke kunne vurdere. Det gjorde ikke nogen forskel på mig.